Her har vi hypofysen. Den består af en adenohypofyse og en neohypofyse. Adenohypofysen indeholder pars distale, som er den største del her, pars intermedia, der ligger op mod neohypofysens, pars nervosa, som vi ser her, og adenohypofysen indeholder også pars tuberalis, som ligger omkring neuralstenen. Lad os starte med at kigge på adenohypofysen. Så vi går tættere på her. Kigger herude. Adenohypofysen indeholder endokrine celler og massivt fenestrerede blodkar, som kaldes sinusoider. Og så ser vi, at det blå her er kollagenfiber. Lad os kigge på de forskellige celletyper. Okay, så den indeholder kromofobe celler, som er ufarvede celler, og kromofile celler. Det her kunne fx være en kromofob, hvor man kun lige ser udsnittet af kernen. Så har vi kromofile celler, som man opdeler i acidofile og basidofile. Acidofile udgør 40%, og det er dem, vi ser her, og her, og her. Og så har vi basofile, som farves basofil, og det er fx sådan en, vi ser der. Og der, hvor vi så ikke lige kan se kernen på, men så kan man gå rundt i præparater og måske finde flere her for eksempel. Så de acidofile, der har vi altså to slags. Der er de laktotrope, som producerer prolaktin, og vi har de somatotrope, der producerer væksthormon. Og så har vi de basofile, har vi 3 slags, og de 3 slags er de tyreotrope, der producerer tyreoidea-stimulerende hormon. 2. De gonatotrope, de producerer FSH og LH. Og så har vi til sidst de kortikotrope, som producerer adenokortikolhormon og virker på binyren. Okay, det er faktisk det, der er at vise her i adenohypofysen. Så er det, at neohypofysen den bliver produceret ud fra den primitive mundbugt, det vi kalder raffisk posje. Og det kan man faktisk her i pars intermedia zonen, der kan man se rester for det. Det er faktisk det, vi ser her. Det er rester for raffisk posje. Det ses ofte meget ved unge mennesker i høj grad. Lad os gå og kigge på pars nervosa. Pars nervosa er neohypofysen. Her bliver der ikke produceret hormoner. De bliver produceret i hypotalamus. Men det vi ser, det er altså en masse umyeliserede nervefiber, og det er simpelthen alt det her små lille hvide fiber, vi ser. Indimellem dem har vi nogle kerner der, og det er altså det, vi kalder podocytter. Og podocytter er sådan nogle slags støtteceller. Derovre finder vi kapillærer, og det er igen det, vi kalder sinusoider, men det er rent faktisk fenestrerede kapillærer. Derovre kan vi finde de her herringelegemer. Og herringelegemer kan være ret svære at finde. Og det er altså herringelegemer er ophobninger af hormoner, der ligger i en klump. Og de hormoner, der kan findes, eller de hormoner, der ligger i, det er ADHD, som er antidiuretisk hormon, og oxytocin. Yes, lad os lige se. Det er lidt svært at finde de her herringelegemer, og det fandt vi faktisk aldrig rigtigt. Men det er altså sådan en samling klat af... Det er sådan set bare en klat af ensfarvet smålig gråt med farvning, og det antyder altså, at der er her en ophobning af... jeg tror, at det godt kunne være sådan noget her. Hvor altså det er så ophobning af oxytocin og antidiuretisk hormon. Fordi i neohypofysen bliver antidiuretisk hormon ophobet, som er vigtigt for vandkanalerne, AQP2 i nyren, og så har vi oxytocin, som virker på de myeliniserede myoide celler i mammer, og de er med til at få nedløbsrefleksen til at starte. Yes. Der er ikke så meget mere at mikroskopere i hypofysen.